Her har vi en helt vanlig finsk terrasse, og i dag skal vi vise dig, hvordan du kan beskytte den mod regn og vind med Picuna værskærmer. Dette kræver lidt forarbejde for at gøre rammen klar for montering af Picuna. Som du kan se, er takket på terrassen fæstet direkte til betonvæggen. Vanligvis bruger vi krokker til montering af Picuna, når monteringsfladen er i en 90 graders vinkel. I dette tilfælde ønsker vi imidlertid ikke at bore hul i betonvæggen. I stedet monterer vi ekstra træpåler, som skal fungere som monteringsflade. Et andet problem er den udstikkende delen af karmen akkurat der vindueskanten skal være. Den kutter vi af først. Men det er ikke alt. Vi står også over for udfordringen med, at den øvre bjælken ikke er i vater med pålæne. For at sikre en jævn og sømløs montering anbefales det, at alle monteringsflader er på samme plan. For at opnå dette fæster vi en ekstra træbjælke til den øverste bjælken. Vanligvis monteres Picuna fra udsiden. Dette holder pålæne tørre i regnvejr og giver mere plads inde. Men hvis det er nogen hindringer for denne typen installation, kan Picuna også installeres fra indsiden. Når som rammen er klar, er det på tide at tage mål. For at lægge ind en bestilling må vi opgive den frie bredden på åbningen, målt fra stolpe til stolpe. Og den frie højden på åbningen, fra den øvre bjælken og ned til gulvet. Du trænger ikke at bekymre dig for at tage hensyn til bredden på skjoldkanten. Den bliver automatisk justeret baseret på monteringstypen for hver side. Siden vi ønsker en glidelåsdør her, måler vi ønsket bredde på døren og afstanden fra venstre side af åbningen til døren, som i dette tilfælde er 0. Når alle målene er taget, er det enkelt at bestille værskærmer i ønsket størrelse på nettet. Når du bestiller et dørelement, må du være opmærksom på, at afstanden fra venstre kant af åbningen til døren skal være enten 0 cm eller mere end 30 cm. Et par uger senere ankommer vores skræddersyede værskærmer. Når som alt forarbejdet er gjort, vil monteringen gå liggende let. I dette tilfælde har vi valgt at montere Picuna med skruer på alle sider. Denne beslutningen er todelt. For det første fordi vi ikke har nogen planer om at fjerne den hver sommer. Og for det andre fordi monteringen af afløbsrøret ikke tillader montering af vrilås på nogen af afstemningerne. Dørdelen af dette elementet er laget af myggenet. I modsætning til PVC-folien, som ikke kan rulles ved minusgrader, kan myggenettet rulles frit op og ned, selv under kolde vintre. Takket være specialtegninger kan vi kombinere ulike materialer i et Picuna-element. De nedre hjørnene af dørelementet nær glidelåsen skal fæstes med skruer. Dette sikrer, at elementet holder sig stramt selv, når dørpartiet er rullet op. Det tager vanligvis nogle dage før materialet retter sig ud til en helt jævn overflade, hvis det er strammet godt til. Men vi ønsker ikke at vente og bruger en varmepumpe for at fremskynde processen. PVC-film er svært fleksibelt og udvider sig i varme og trækker sig sammen i kulde. En enkel løsning for at glatte ud eventuelle rynker er at blåse forsigtigt med en varmluftstrøm, slik at materialet raskt får tilbage sit oprindelige udseende. Og der har du det. Et perfekt beskyttet uterum takket være Picunas vejrbeskyttelse.